Åbenhusarrangementer har til mål at øge prestigen for erhvervsuddannelserne og hermed også tiltrække flere ressourcestærke unge til uddannelserne. På Åbenhus har vi til mål for at deltage på Åbenhusarrangementer på alle socioskoler i hele landet. Her er en af aktiviteterne, at vi viser velfærdsteknologiske løsninger og digitale muligheder frem på de Åbenhus for at skabe en interesse for kommende elever til sociouddannelserne.